Steriliser og tør på kun 10 minutter med Baby Brezza Superfast Sterilizer Dryer. Den hurtigste sterilisator med tørrefunktion nogensinde. Den er 75% hurtigere end andre kombimaskiner. På bare 10 minutter koger Superfast Sterilizer Dryer vandet, skaber naturlig damp, der dræber 99,9% af bakterierne og tørrer derefter alting helt. Det er så hurtigt, at du kan sterilisere og tørre dine flasker, pumpedele og tilbehør, så snart du har brug for det, i stedet for at skulle planlægge steriliseringen på forhånd. Superfast Sterilizer Dryer har plads til 6 flasker, 2 sæt brystpumpedele og tilbehør fra alle mærker. Med et tryk på en knap kan du vælge mellem 4 forskellige programmer. Sterilisering og tørring, kun sterilisering, kun tørring, opbevaring. Den holder også alting sterilt i op til 24 timer, har en varmeplade i rustfrit stål, som aldrig ruster, og et indbygget målebæger, som gør det nemt at fylde vand på. Sig farvel til den gammeldags måde at sterilisere og tørre på, og sig goddag til Baby Brezza Superfast Sterilizer Dryer, der gør det hele på bare 10 minutter.